Helt sikkert hvor. Helt sikkert der. Helt sikkert hvor. Helt sikkert der. Helt sikkert der. Helt sikkert hvor. Helt sikkert der. Helt sikkert hvor. Helt sikkert der. Helt sikkert der. Helt sikkert hvor. Helt sikkert der. Helt sikkert hvor. Hip, hip, hop! Hip, hip, hop! Hey, to the hop! Du kan ikke stoppe! Poppen nok til dukke for nok, for mit navn er Chubba! Perfekt intro, altså forestille beatbox, vi snakker rap, perfekt. Og så vil jeg gerne byde jer velkommen til det uforlignelige program, Helt Sikkert Der! Og det er med vores superværter, Farfar, Chubba, og den sindssyge sten! Ah, stop! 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 Spol lige tilbage en gang. Yes! Faktisk er det sådan, at vi har været på streeten i flere måneder. Så derfor har jeg fået et rapnavn. Clark B. Og Clark B. B. Den tager vi igen så. Okay. Velkommen til programmet. Helt sikkert der! Med vores superværter, Farfar, Chubba og den sindssyge Clark B. Yeah! Og som I alle sammen ved, så skal programmet i dag handle om gammeldags hiphop og alt det sprøde, som vi elsker og elsker her i programmet. Ja, og hvis I vil gerne have inspiration, så tjek ud af vinduet til venstre ved Farfar. Der står et band, der spiller vores sang. Og perfekt, så beder vi lige Randy om at køre lidt derover. Men hør her, hvor lyder det lækkert, altså. Så kan vi jo faktisk holde her, mens vi tager dagens opkald. Hvad siger I til det, gutter derude? Jeg siger, lad os tage lidt beatbox! Skal vi se at komme i gang og fyre den af med masser af... Bling, bling, respekt og kulhøj! Perfekt at sidde her og bare lytte til sprøde beats. Og så vil jeg jo sige, at det er det perfekte sted at tage dagens opkald. Har vi moniseret igennem derude? Selvfølgelig har I det. Det er Jesse fra Langeland. Går det godt derovre på Djævløen? Det går perfekt, Jesse. Hvad vil du gerne spørge om, Jesse? Nu op. Mig og lillemor, vi er så glade for musik, og vi hører det jo gerne hver eneste aften endda. Det bedste, vi ved, det er, når musikerne de spiller sammen i grupper eller bands, som det jo her. Det lyder sgu fedt nok. Men hvordan er det nu egentlig bandet, det opstået? Hvem var de første, der spillede sammen i grupper? Hvorfor siger I ja, det? Undskyld, min sprog. Det er lidt sjovt, du prøver at spørge om det nu, hvor vi sidder og hører på bandets toner, du ved. Kør igen, Randy! Nå, undskyld, det var lidt vildt, Jesse, men bandets historie er oldgammel. Det første band, man kender til, stammer fra Polen i en lille by, Oblitz, tæt på grænsen til Tyskland. I Oblitz fandtes nogle af verdens bedste håndværkere. Alle i byen var super stolte over de gamle, stolte håndværkertraditioner, som var gået i arv fra far til søn igennem århundreder. Det vil sige, at hvis ens far var tømrer... Gaja! Kom lige her! Ja, far! Ja, så skulle man også selv være tømrer. Og så blev man lært op til at gøre alting på samme måde som sin far. Til mig? Ja, ja. Tak, far. Lav noget. Ja, jeg skal arbejde. Men en dag var der en frisk håndværkerdreng ved navn Kolja, der ændrede på måden, hvorpå man arbejdede i byen for altid. Kolja var en god tømrer, som kunne sit arbejde. Men desværre var han lidt for glad for at lege med sit hjemmelavede trommesæt derhjemme. Det kunne betyde, at han en gang imellem kom lidt for sent på arbejde, eller faldt i søvn midt om dagen, fordi han havde siddet op hele natten med sit trommesæt. Men en dag skete der noget. Han var som sædvanligt kommet for sent på arbejde. Kolja, Maxson. Og mens han sad og fumlede med en tommestok, kredsede hans tanker hele tiden om trommesættet derhjemme.
Han kunne ikke tænke på andet end musik. Og pludselig hørte han noget. Det lød fedt, synes Kolja. Men hvad nu, hvis man var flere om det? Øj, det var fedt. Nu stod de alle sammen og jammede. Og da mester så kom og så håndværkerne jamme, begyndte han først at bande helt vildt, fordi han troede, de bare drev den af. Det er jo ikke der, ordet band kommer fra. Altså, bandeord band. Nå, men tilbage til historien. Nu så mesteren, at håndværkerne havde klaret næsten dobbelt så meget arbejde som på en normal dag. Og fra denne dag ville han altid have, at håndværkerne skulle gå i bands og jamme sammen for at få mere fra hånden. Hvorfor gå i skole, når man kan holde fri? Med den nye Tapper-ferieseddel kan du forlænge din ferie eller bare holde en dag fri midt i ugen. Du sender 150 kroner, og vi sender til dig 25 Tapper-feriesedler. Bedes have fri en uge, da han har fået en virus, der er smittefarlig. Med venlig hilsen, fru Inga Jørgensen. Med et nyt sæt skudsikre undskyldninger, sikrer Toppers eksperter, at du kan aflevere den rigtige seddel til din lærer. Hold fri op til halvdelen af skoleåret med Toppers skudsikre feriesedler. Perfekt! Nå, men hør her. Sådan gik det jo til. Ja. Og hvis jeg også lige kan fortælle, at ordet band, det også stammer fra den gang. Det var fordi, at folk, når de så en hel gruppe musikere, så blev de bange og troede, at det var en bande. En ungdomsbande sågar. Og sådan er det jo gået fra ordet band til bande og den anden vej. Perfekt! Ja, respekt! Det var meget interessant sagt. Jo, meget tak. Spændende at høre. Ja, rigtig spændende. Nå, jamen skal vi så ikke være uvenner eller hvad? Ikke i dag. Heller ikke mig. Nå, vil I så heller ikke tage en historie til? Jo, det havde jeg lige glemt. Ellers bliver programmet jo alt for kort. Nå. Okay, men så kan jeg sagtens sige, at... Okay, jeg siger, at det var noget vores, det du lige sagde, farfar. Ja. Din historie må være løgn. Jeg synes, den er plat. Og hvis du vil høre den rigtige historie, så lyt her, for nu kommer den. Og jeg mener, det er den rigtige historie. Okay, så starter jeg. Okay. Altså, for at forstå bandets opståen, så skal vi rigtig nok tilbage til gamle dage, som du også sagde, farfar, og vi skal også rigtig nok tilbage til middelalderen. Men slet ikke til Polen. Slet ikke med nogle håndværker eller noget. Nej, vi skal til Frankrig hos det franske hof. Her regerede en lille bitte konge, som bare var en halv meter høj. Hov, lille bitte. Ja, lille bitte. Men han var meget skrap ved sine undersåtter, og ville konstant underholdes af musikere fra nær og fjern. Jeg vil gerne spille for kongen. Der var krig i fremmede land. Kom med soldater, de var på vej. En gang imellem, hvis kongen ikke kunne lide musikken, så blev han så tosset og begyndte at råbe og skrige. Og straks blev den uheldige musiker smidt i fangevullet i slottets kælder. Nej tak. Jeg kan ikke om ræve. Det gjorde altid kongen i dårlig humør at høre en dårlig musiker. Og nu krævede han, at musikerne, der altid spillede alene på denne tid, skulle til en slags prøve for at se, om de var gode nok til at spille og synge for ham. Jeg har fået en brilliant idé! Vi inviterer selvfølgelig alle landets allerdygtigste musikere til at komme op til en audition. Så kan de stille sig en lang række og spille for mig. Det er lidt ligesom popstars i fjernsynet i dag. Nå, men nu fik kongen altid kun de bedste musikere, og alting gik godt. Men i dag var det kongens fødselsdag. Og fordi han havde bestilt en lang koncert med en masse musikere, var der ikke tid nok til at høre alle musikerne enkeltvis. Da der kun var 10 minutter til koncerten skulle starte, måtte kongens page bede alle musikerne om at spille deres musik samtidig. I bliver nødt til at prøve alle sammen på samme tid. På én gang. Det har jeg aldrig prøvet. Det kan man jo ikke. Alle sammen på én gang, ellers må I gå hjem. Vi løber desværre lidt sent med tidsplanen, men vi vil være klar. I dagens anledning blev det mange musikere på én gang. Sådan er han på den måde kunne nå at høre dem alle sammen. Der blev talt for, og alle begyndte at spille samtidig. Det var meget højt,
men lidt efter lidt begyndte at tage form, som noget, man aldrig før havde hørt magen til. Tænk jer engang, tre musikere, der alle spillede samtidig. Da kongen hørte det, blev han så begejstret og lykkelig. Det lyder da sjovt, gør det ikke? Fra nu af ville han aldrig have koncert med enkelte musikere mere. Og nu opstod der flere og flere musikgrupper, altså bands, som spillede koncerter sammen og optrådte mange forskellige steder, ligesom i dag. Chapper, ham kongen, han er alt for vild, altså. På den anden side, håndværkerne, de er også for seje. Ja, håndværker, det er rigtigt, men det kan love jer alt om. Ja, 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 ja. Sten. Clark. Nå, undskyld, Clark. Ja, man kan vist godt høre, at du ikke helt derude er det nu, hva'? Nej. Men hver kan du høre, det er min historie, der er den rigtige. Hvad snakker du om? Det er også ligegyldigt. Det her skal bare afgøres på en færre maner. Færre maner? Hvad betyder det? Færre maner betyder færre maner. Ja. Det, som Clark han mener, det er, at jeg tror, I skal tage en god... Gammeldags rap battle. Så er det tid igen til en udbrag af en rap battle. Vi har glædet os længe, men nu er det nå. I dag gælder det nemlig bandets historie. Hvem var de første til at spille sammen med instrumenterne, ikke hver for sig? I venstre ringhjørne har vi en lille farlig håndværker. Han ser ikke ud af meget, men han har lært alt af sin far gennem tiderne. Kolja! Og i højre ringhjørne, en lille mand. Halv meter, tror jeg, men sig det ikke til nogen, så bliver han meget sur. Folkens, jeg bringer jer konge! Folkens! Der er ikke tid til det. Vi skal videre i en fart. Når kongen går i gang, bliver det mægtig rart. Men hvis vi snakker om bandet, så er det min cadeau. Ja, det er mig, der fandt på det. Det gør du fandme tro. Jeg kan huske, da de alle stod i kø hos mig. Med instrumenter hele vejen langs den lange vej. Så Kolja, kom jeg stille dig op. Så kan det være, at du bliver medlem af min kongelige trop. Jo, tak. Hvem vil ikke være medlem af en kongelig trop? Jeg vil ikke i hvert fald. Men nu skal det være sjovt at se, hvad Kolja siger, når en håndværker skal svare igen på sådan en slå. Klokken! Ja! Ved du, hvad der kan ske, når man leger med værktøj? Så kan du mærke støj. Man bliver berserkhøj. Ikke tilfældigt, når vi saver og borer. Vi er det bedste orkester. Kongen er altid toer. Håndværkerne jammer. Vi gør skruerne strammer. Det bisne, vi rammer, ligger aldrig hammeren fremme. Når det er slut, så står der et hus. Imens kongen han sover, er vi ude og cruise. Yes. Sindssyge sekunder, hvor rimene går så stærkt, at kroppen ikke kan følge med hjernen, og kroppen bliver nødt til at splitte sig op i to halvdele, bare for at have en chance. Men jeg tror, vi tager den tilbage til drengene i studiet, for det bliver lidt for vildt nu, synes jeg i hvert fald. Au! Det falder! Sådan. Nu går mor og far i biografen. Kan I love os, at I ikke hopper i sengen? Og at I ikke laver kamp med puderne? Og kan I love os, at I ikke går ud i slikskuffen ud i køkkenet og tager alt slikken? Kan I det? Helt sikkert, det er. Ja! Det er da for vildt, det der! Jeg er helt vild med rap battles og bands! Ja, og helt sikkert, det er! Jeg er faktisk også temmelig vild med de her seje ting her, de her fede ting, vi har gang i programmet. Seje beats, seje rapper og alt muligt. Ja, så mangler vi jo bare faktisk at få en vinder, og det ved jeg bliver lidt svært. Men hov, hvem har en idé? Ja, det er farfar. Ved I hvad, Randi? Vi kører lige tilbage til bandet og Jan Glæse! Hej! Kan I ikke lige hjælpe os? Vi har lige en lille diskussion kørende herinde i bilen, ikke? Eller i dollargrin, undskyld. Ja, det handler om, det er, hvem der opfandt bandet. Og farfar, han mener, at det var håndværkerne, ikke? I gamle dage. Og jeg mener, at det var kongen i gamle dage. Kan I ikke lige sige, hvad I tror? De kører os, farfar! Jan Glæse, du kan tage dit torpedo! Nej, behold dem! Randi, vi kører igen! Kan du komme? Det virker ikke alligevel. Så kan det også være lige meget. Så må man bare se at komme videre herfra, ikke? Jamen, så får vi jo aldrig nogen vinder i dag, eller en afgørelse. Det er også lige meget. Ja. Men jeg synes bare, vi gør det med stil altid! Stil! Ja! Og hvordan er det, man gør det med stil? Man gør det sådan her! Bling! Respekt! Og kulhøj! Helt sikkert, hvor?
Helt sikkert der.